Mr. G. Øresund, a.k.a. Michel. Og Mr. G. Øresund drømmer om at blive politibetjent. Du kan godt gå ind og give det problemer. Det går ikke, at han lægger folk i aflåst samleje, når han anholder dem. Det kan du have ret i, men flot hoppet. Så bliver han lige straffet en bum der, hva'? Ja, det er han klamrer sig til. Han vil ikke give slip. Ej, det kan jeg godt forstå. Men det er godt gemt, det der. Det er nogle gode billeder, vi har. Altså, man kan ikke engang sige, hvorfor hopper han med de der samlede sten? Det går jo simpelthen ikke, mand. Småkage! Den så lige i krydderen. Au, det må gå på en mand. Det kan være til at friske hovedet. Det er noget, der kan tørres væk med en fugtig klud. Og Mr. G. Øresund er klar til at krydse de store ja! Yes! Mere af det. Velkommen til Øresund. Det er med, hvor han opstået det. Ja, det har du nemlig ret i. Men det er god underholdning, du har. Tiden er du ikke så hurtigt. 4 minutter og 3 sekunder. Martin, er det bare mig?